Velkommen til en kort video, der jeg lige skal præsentere jer for, hvordan man kommer hurtigt ind på vores hjemmeside, i stedet for at teste, som jeg gør her, seniorerhverv.danmark.dk. Det er en lang omgang for at komme ind på vores hjemmeside, og det starter der også ud med, så I kan se, at man kommer ind på øh, en hjemmeside, der dækker hele landet, hvor man så skal ind og, og finde øh, Fredericia ind under netværk. Men der er en nemmere måde at komme ind på. Den hedder FA 50 plus.dk. Altså FA 50 plus.dk, så kommer man direkte ind på siden, og så ser den sådan her ud. Øh, lige med det samme, og det gør jo altså det hele meget nemmere.